Der var mange ting, der forandrede sig sådan her, dengang jeg startede på universitetet. Man skal ligesom, man skal lære at, at læse på universitetet. Man finder jo også ud af, at man skal lige igennem nogle ting, ligesom for, for at nå til det, man, man brænder for, og det, man øh, godt kan lide at, at arbejde med. Jeg er blevet trukket igennem utallige øh, udfordringer og meget svære, uafskuelige opgaver, og jeg er jo kommet ud på den anden side hver eneste gang. Modtagelsen på på universitetet er meget, man bliver taget hånd om fra, fra første færd. Øh, og det første år, der følges man med øh, et hold af, af, af nye studerende. Det er i sig selv et stort skridt at flytte hjemmefra, synes jeg. Øh, og det er et, i sig selv et stort skridt at flytte til en helt ny by, man ikke kender. Nogle venner flytter til København, og nogle øh, bliver derhjemme. Og, øh, så der er jo nogen, man skal sige farvel til, for en, en periode i hvert fald. Det var nogle kæmpe forandringer, og de skete jo nærmest overnight øh, fra den ene dag til den anden. Øh, altså den måde jeg kom til byen på var at, øh, at jeg fandt et sted at bo dagen før jeg skulle starte på mit studium og vi skulle ud og købe ind i IKEA og vores bil brød sammen så jeg blev sat af øh, <laughs> i en falsk med min IKEA pose og en blomst i hånden og så måtte jeg stå der og vinke til mine forældre som så kørte væk det faglige niveau er jo øh, i sagens natur en del højere man skal arbejde på en helt anden måde du skal skrive meget længere opgaver du skal lære en hel masse akademiske sanger, som du ikke kender. Når man har problemer med, med det faglige, og man synes, der er noget, der er svært, så er både strukturerne rigtig glade for at hjælpe. En ens læsegruppe kan man også få meget støtte i. Og så, da jeg startede min butik, der var der, og det er der stadigvæk, der er en åben dør politik blandt, blandt professorer og lektorer. I og med, at man lærer så mange andre mennesker at kende, så lærer man også sig selv at kende, tror jeg. Lidt bedre i hvert fald.